Oscar Buch, tykker med sejr en dag. Du formår at score en flot kasse, vil jeg sige. Hvad siger du selv til din egen præstation? Jamen, jeg synes, at spille i første halvleg får vist lidt... jeg får vist lidt, hvad jeg kan. Ja. Får lavet en god kasse. Mm. Flot bold fra Mark Lett. Var du så nervøs for at starte inden? Altså, den første kamp fra start her, 90 minutter. Man kan godt sige, at du var lidt træt til sidst. Hvordan havde benet det? Ja, de sidste 5 minutter, havde jeg sgu ikke mere at give af. Der, det må jeg sige. Så, der var du træt? Jeg var da også lidt spændt inden kampen, sådan vil jeg sige det. Ja. Nervøs ved jeg ikke, om jeg vil kalde det, men tæt på. Du går faktisk ud med krampe efter 60 minutter i dag, ikke? Det er jo... Det gør jeg jo ikke. Det er rigtig skidt. Men lidt sådan noget helt andet. Der er ikke nogen hemmelighed, at du er rigtig, rigtig stor fan af Mads Langer. Og det kan man også godt se på dit herrekort. Men i aften, der skal vi ud og give lidt gas af nogle af hans numre. Det er på dine ønskeliste over musiknummer, der skal spilles. Jamen, som Ferdinand Bangsgaard, han så flot fortalte det. Så hvad er det, den sang hedder? Er det 3 a.m. i... Ja, det var det, den havde. Han kom her for en måned siden og siger, har I hørt den nye sang med Mads Langer? Og så begynder han at synge, right around 3 a.m. og så videre, ikke? Ja. Og den er... Kan du fortsætte? Nej. We're making out again. Nej, det er meget fremhavende. Lige her til sidst, der vil jeg gerne lige runde af og spørge, nu hører vi så, at Bayern han vinder over spiller. Er du sådan lidt skuffet over, jeg kigger lidt over på jeres spor der, at du ikke fik den? Altså, du hang lidt med hovedet og sådan ting der. Og især efter sådan en præstation som i dag, der må du hænge lidt med hovedet, tænker jeg. Jeg ved ikke, hvad du selv tænker her. Det er selvfølgelig gode 90 minutter, jeg spiller i dag. Men jeg synes, der er ingen anden rigtig vinder end Bayern for dig. Ah, det er rigtig smukt. Vi slutter her. Tak for det.